Det er blevet tid, mine damer og herrer, til endnu en god gammeldags omgang kongerne af Premier League. Det har lige været juleaften. Håber selvfølgelig, at I har fået nogle fantastiske gaver derude til jer, der fejrer det i hvert fald. Og jeg giver jer en gave i hvert fald, fordi vi skal uploade mere kongerne af Premier League. Og forhåbentlig, apropos gaver, kan det være, at Everton har lyst til at give os 3 point i den næste kamp. Det er nemlig, vi skal møde i den allerførste kamp, og vi kan se stillingen for en god ordens skyld. Det er meget, meget tæt op i toppen mellem os og City. 4 point bagved, vil selvfølgelig gerne overhale dem, så det kræver også, at vi slår sådan et hold som Everton, så lad os egentlig bare starte der. Vores problem her er desværre virkelig, at vi har et mega travlt program, vi går ind i nu, og prøv at se, hvor mange reservespillere jeg har sat ind her, simpelthen fordi rigtig, rigtig mange af vores spillere er vanvittigt trætte, så derfor kører vi altså med. Robert Sanchez på kassen, nede i forsvaret har vi Gusto og De Sassi. Jeg tror nærmest det første kamp, de starter for os den her sæson, i hvert fald i Premier League. Så har vi selvfølgelig Thiago Silva, og vi har Chilwell. Og så på midtbanen igen, Caicedo var vanvittigt træt, så vi prøver at starte med Lavia den her gang. Så har vi Marcos Llorente og Enzo Fernandez selvfølgelig stadigvæk going strong, og fronttrioen den består altså af Madueke, Nkunku og Mudrik. Så igen, det er ikke den mest vanvittige startopstilling, men der er nødt til at blive skiftet ud her, og det kommer ikke til at blive bedre den næste måneds tid, så ja, lad os se, hvordan det kommer til at gå. Fin mulighed det her. Nkunku kommer faktisk godt ind, når vi prøver det korte hjørne, og vi gør det der. Vores første chance i hele kampen, og Nkunku, hvem ellers? Han kommer altså ind og gør det til 1-0 her, mega tidligt i kampen, og det er en fantastisk start. Og det er faktisk rigtig, rigtig fin mulighed det her. Igen Nkunku, og der skal det stå 2-0 der. Det er en rigtig, rigtig god mulighed for hurtigt at nærmest slukke kampen. Det er faktisk rigtig godt spillet. Igen Nkunku. Tredje store mulighed i kampen til Nkunku, og det er også tredje gang, at han skal sparke den ind der. Og Nkunku, oh my days. Brother B, hvad var I chancer, at Nkunku var ved at score et saksespark lige pludselig? Det var så ved at blive til assist faktisk til Llorente. Han kan ikke rigtig komme ordentligt på den. Det er også synd, men det havde eddermame set godt ud. Og det er faktisk godt spillet igennem Everton, det der Dele Alli. Han laver nogle små lækkerier ude på kanten af feltet, men ikke noget, der er super farligt. Det kan det her til gengæld blive, hvad er det der, at Ben Chilwell, hvad er det, han laver? God mulighed det her. Godt blokeret i første omgang. Anden omgang, det er Robert Sanchez med en fantastisk redning. Det er umuligt, det skal komme så tæt på at score der. Men okay, det må nærmest være sidste mulighed det her, inden der bliver flyttet til pause. Den der, den skal Robert Sanchez bare pille stille og roligt ned. Det gør han også. Er der måske mulighed? Åh, det var faktisk synd. Dommeren flot ikke af med det samme, så tænkte, det kunne være, han vil give os muligheden. Men er der sindssygt en chance spækket? Første halvleg vi fik her, der var chancer i begge ender. Vi havde klart de største af dem, og det skulle måske også stå lidt mere end 1-0, men i hvert fald en spændende kamp indtil videre. Ja, det er rigtig fint det der. Fint, vi lige får den igennem til Mudrik. Kan han komme udenom forsvarsspilleren? Det kan han faktisk. Kom ind på skudhold her, måske også det bliver rettet af, og det er lige før vi gør det til 2-0, men igen er det Pickford med en god redning. Ja, det er lækkert det der, og så skal den bare smækkes ind over, det bliver den også. Madueke med sidelands saksespark bliver blokeret ind på stregen, og igen er det utroligt tæt på, og så alligevel så langt fra. Lige præcis, ja, og så skal den være der. Marcos Llorente, den der gang, der slår den ikke fejl, og det er fuldstændig fortjent, vi kommer på 2-0 her. Lækker, lækker basse. Godt spillet, og så ligger han så derude, hvor er det fuldstændig flabet. Det er jo til, bro, det er familietribunen, det der. Så ligger han så bare ned. Hvad fuck vil han så ind? Nå, anyways, det er godt spillet. Hurtigt første gang videre af Enzo, og så viser Marcos Llorente lige af alle, hvordan man skal knalde bolden ind, og det gør han altså, ja, sublimt der. Og jeg er for tænke, at jeg samtidig, at vi lige kan få lavet nogle udskiftninger her, fordi nu burde kampen mere eller mindre være lukket. Så lad os få det gjort, og som I kan se, selv vores bænk er, ja, der er heller ikke særlig mange vanvittige spillere på bænken, men lad os prøve det. Martin i stedet for Chilwell. Colwell ind i stedet for De Sassi. Gallagher i stedet for Marcus Llorente? Nej, i stedet for Enzo faktisk. Det skal faktisk være i stedet for Enzo, fordi han er lidt mere defensivt orienteret end Llorente. Og så har vi altså Jackson ind i stedet for Nkunku. Og det er det bedste, vi kan gøre. Vigtigt taklet. De får et frispark simpelthen Everton der. Okay, den er jeg ikke helt enig med, men spændende.
laver en kombination her, tror jeg, lægger den af, eller skyder faktisk bare direkte Dwight Bane lige. Oh my god, jeg troede lige, den gik ind, den der. Det er godt lavet, det der modrik. Videre til Gallagher, ind over der. Saksespark af Jackson, eller bare, okay. Jeg holdt lidt to, inden jeg håbede på et saksespark. Det lød lige så godt og råbe højt der, men vi tager bare et helt almindeligt mål. Det er stadigvæk vanvittigt godt spillet, det er et flot mål. Så jeg tror ikke helt, vi får hele opspillet med igen, men det er så godt lavet alligevel. Godt lavet modrik. Videre til Conor Gallagher, direkte videre til Jackson, og ja, hvis bare han kunne gøre det i virkeligheden, det kunne det være lækkert. Den der bold, den skal bare clears, og så tror jeg mere eller mindre, der bliver flyttet af lige efter. Det gør der også. Sten sikker 3-0 sejr her på Goodison Park, og det er det der, vi vil se. Det er det, vi skal have mere af. Specielt med et så reservespækket hold, vi stillede op med. Reservespillerspækket hold, eller whatever man siger. Vi havde mange reservespillere, det er det, jeg prøver at sige, okay? Og alligevel, så fuldstændig kører vi Everton midt over. Fuck, der var også bare en chance i den der kamp igen. Jeg kan ikke huske, når jeg sidst, tror jeg, har haft så mange chancer, der skulle med i videoen. Det var jo helt vildt. Vi kan også bare se kampfakta. 18 skud i alt. Vi havde selv 12 og skabt en rimelig høj. Expected goals selv. Selv på de 12 skud, og vi scorede også 3. Så ikke dumt. Og hvem scorede egentlig igen helt præcis? Var det en Kunku med en enkelt? Jackson med en enkelt, og Marcus Llorente faktisk også, to assists der endte, en enkelt af Conor Gallagher, der faktisk lige kom ind. Så det ser jo godt ud, og det var bare en perfekt start på episoden det her, det var lige det, vi havde brug for. Fik du til gengæld ikke helt det, du havde brug for juleaften, jamen så kig med her en gang, fordi sponsoren på kanalen her, Ineba.com, de har alt, hvad du har brug for, okay? Kig med her en gang, ind på deres hjemmeside her, lige pt. Der har jo kæmpe udsalg selvfølgelig, på grund af, at det er jul, der kommer også til at starte noget julesalg. I kan også se Winter Deals står herude, der er 5 dage endnu, så hop ind og tjek det ud. I kan legit få alt, hvad I har brug for, om det er til Xbox, PlayStation, selv Nintendo, PC, whatever. I kan finde det her, når I skal bruge nogle spil, I skal bruge nogle gift cards til noget FIFA points måske, who knows. Eller I bare skal bruge noget PlayStation Plus membership, så kan I finde det hele herinde. De har en masse lækre deals, og jeg vil faktisk sige, at det er oftest billigere at købe herindefra. Som regel er det i hvert fald, end hvis man gør det alle mulige andre steder. Så tjek det ud, hvis der er noget, I mangler derinde. I kan højst sandsynligt få en bedre deal der. Og ja, jeg har i hvert fald selv købt derfra mange gange før, har fået mine produkter lige med det samme. Der har ikke været nogen problemer overhovedet, så jeg kan stærkt anbefale det. Det er selvfølgelig 100% trusted. Tjek det ud, hvis I har lyst. Link nede i beskrivelsen. Og ja, lad os bare hoppe tilbage til videoen. Tak for kaffe til Ineba selvfølgelig for at være sponsor på kanalen. Og tak for kaffe til Manchester City også. What the fuck? De har budt 80,8 millioner euro på Reece James. Brother, are you insane? Det er det, man gør med det hele. De tænkte bare, ja, yeah, fuck it. Kyle Walker, var det ikke god nok? What? Okay, så ja, Reece James, de budt 80 mil. Og jeg kan lige så godt sige med det samme, det kommer overhovedet ikke til at ske. De kan fuck langt væk. Tak for jer. Men videre, vi skal videre. Vi står over for Sheffield United, der ligger på sølle 12 point. Og vi ligger stadigvæk, desværre, hele 4 point bag Manchester City, så jeg vil sige, at det er sådan nogle kampe her, vi simpelthen skal vinde, no questions asked, og derfor tager vi også meget gerne imod dem. Det jeg dog tænker, jeg kommer til at gøre i den her kampe, det er, at jeg rent faktisk kommer til at køre en simulering, spil højdepunkter, noget af den stil, jeg finder lige ud af det i hvert fald. Først og fremmest skal vi dog have sat en holdopstilling. Og den holdopstilling, den kommer til at se således ud her. Vi kører med Robert Sanchez på kassen, og så kører vi ned i forsvaret med Reece James. De så sige, synes jeg gør det godt i kampen før, så hvorfor ikke bare give ham chancen igen? Thiago Silva og Chilwell selvfølgelig som altid, og midtbanen igen, Lavia, gjorde det rigtig godt. Conor Gallagher kommer ind, får en assist, gør det også rigtig godt. De får chancen for start også den her kamp, og så har vi selvfølgelig Enzo Fernandes. Og fronttrioen, jamen prøv at høre igen, genvalg til Matuidi, why not? En Kunku selvfølgelig fra start som altid, og Mudrik på venstre kanten der, og jeg tænker, jeg prøver at spille højdepunkter. Okay, vi starter ud med straffespark til os, Christopher Nkunku. 5 minutter spillet. Gylden mulighed for at bringe os foran. Let's go. Løber til bolden her. Vi vælger det venstre hjørne. Og den... Okay, det var ikke særlig meget nede i det venstre hjørne. Men vi tager det. 1-0 til os. God start her. Der er en kontramulighed til Sheffield United her. Den skal vi bare vinde, den der. Og det gør vi næsten... Ah, de får den simpelthen med. Det er da også utroligt. Jeg vil egentlig prøve at trække offside den der. Jeg kunne ikke rigtig få lov til at skifte de så sig. Lidt skidt, men godt vundet. Okay, Chelsea angreb her. Let's go. 40 minutter spillet. Matuidi kan se modtage bolden. Jeg håber, det er i løb. Det var ikke i løb. Hvad skulle jeg fysisk gøre? Hvad skulle jeg fysisk gøre, der bro? Bolden lå stille.
inden jeg overhovedet kunne styre min spiller, så havde de vundet bolden. What the fuck? Nå, okay. Fint nok. Okay, Chelsea angreb her. Lad os håbe, jeg rent faktisk kan få lov til at modtage bolden. Tak. Det var en god start i hvert fald, Mudrik. Finder en Kunku her. Madueke ind til venstre benet. Det er en lækker afslutning af Madueke, mine damer her. Kom nu lidt. Hvor er det smukt. Og så står den altså 2-0 til os, og det er et super, super vigtigt mål, det der. Og så bliver det altså førtet af, ja, mine damer her. 2-0 vinder vi, ligesom vi gjorde i virkeligheden. Let's go. Fuldt fortjent. Sheffield United havde ikke det store. Der var ikke så meget forsvar, og vi får det bedste ud af de muligheder. Vi havde lidt heldig med straffespark selvfølgelig, og så en lækker, lækker base af Madueke. Så ja, ikke så meget kommer efter der 2-0, let's go. Okay, det er tid til Carabao Cup, let's go. Vi står over for Millwall på udebane. Et sandt London opgør det her. East mod vest. East mod vest. Sagde det på dansk og engelsk samtidig, okay. Nej, der gik totalt juleklæder i den. Anyways, vi skal altså videre her, og vi skal egentlig bare ind og få sat en holdopstilling. Og vi prøver at tage lidt et sats her, faktisk. Ja, basically igen, travlt juleprogram. Mange spillere er rigtig trætte. Og så det er lidt en blanding af det hele. Ja, som sagt juleprogrammet, mange spillere er trætte og så videre, men egentlig også bare at det er mødre. Jeg ved at de kun ligger en division under, ligger nede i championship, men stadigvæk burde være en overkommelig modstander selv med det hold jeg har sat her. Vi prøver så at give Petrovic chancen nu. Gør det godt i virkeligheden, så hvorfor ikke også bare gør det her i FIFA. Og så forsvaret er et fuldstændig reservespækket. Det er Gusto, Badashil, Colwell og Martin. Ikke også godt se ingen af dem. Der ingen af dem har særlig stor skarphed, hedder det. De har alle sammen enten en rød diamant eller en orange diamant. Der er faktisk kun to spillere i startelven, der har en grøn diamant, og det er Fernandes og Lorente. Lidt skidt, men ja, når vi snakker om Enzo Fernandes, det er altså ham, der er en del af midtbanetrioen. Det laver jeg nede på defensiv midt, der får chancen igen at cutte Gallagher på centralvinden. Det er også et reservespækket, en reservespækket midtbane. Og fronttrioen simpelthen. Vi prøver med en Sterling på venstre midt, fordi Mudrik var meget, meget træt. Madueke var meget, meget træt, så jeg prøver at smide Marcus Llorente op på højre midten. Han kan godt spille pladsen, så hvorfor ikke? Og selvfølgelig, så er det Nicholas Jackson op foran, og vi prøver faktisk igen at spille højdepunkter. Okay, Chelsea angreb her. Spillet 50 minutter. Marcus Llorente modtager en fin bold her, kan jeg se. Og hvem har vi der? Vi har en Jackson, som ikke tager bolden ned. Det er meget, meget skidt. Hvad sker der så? Millwall angreb nu. Oh my days. Så det er en 2-2 situation lige nu. Det er rigtig, rigtig skidt. 71 minutter spillet. Levi Cowell skal op og dække af for muligheden. For det egentlig ikke rigtig gjort i første omgang her. Fleming dribler godt. Brian spiller den ind på midten igen her. God mulighed. Vi kan ikke få lukket ned for dem, men Petrovic bliver tvunget ud i en god redning der til gengæld. Okay, det her til gengæld er en rigtig god mulighed. En Kunku her. Let's go. Modtager bolden. Fint taget ned. Og skal egentlig bare ind og søge afslutningen, og det gør vi også. Thank fucking god, bro. 1-0 står den altså her. Efter 85 minutter spillet. Vildt. Det skulle gå så lang tid, men vi tager alt, vi kan få. Vi tager gerne imod det. Det har ikke været en særlig chancespækket kamp overhovedet. Tværtimod, den største chance var den med, hvor han havde lige før, hvor Petrovic han diskede op med en god redning, og nu er der fucking strafspark til mod, og laver du sjov. Jeg tænkte, den her kamp var lukket og slukket, der var ikke mere at komme efter. Oh my god. What more? Løber til bolden, og hvor er det? Det er så tæt på, vi tager den. Hvor er det synd? Hvor er det egentlig utroligt, at den når at gå ind? For fuck's sake. Det er skidt. Hvad sker der nu? Straffesparkskonkurrence. Den går i straffesparkskonkurrence. For fuck's sake. Okay, Fleming. Første spark. Sparker den sikkert ind. Shit. Enzo løber til bolden her. Vi prøver bare at sparke den i midten. Og den går ind. Okay. Heldigt. Næste spil her. Petrovic. Come on. Det skal op med en redning. Og det gør han da. Det gør han. Jeg tror lige den gik ind. Oh my days. Lækkert lavet det der. Og så er det en Kunku her. Vi prøver med en fyl inderside. I højre side. Og målmanden skal lige til at kaste sig. Men vælger bare stop. Let's go. What more. Ham der udlignede før. Løber til bolden og sparker i midten igen. Det er fedt. Det er sat. Okay, det er sat med vildt. Fair play. Marcus Llorente den her gang. Vi laver en Panenka. Dum idé. Meget dum idé. Okay. Mohammadi. Løber til bolden. Og det er godt sparket ind. For fuck's sake. Det er skidt det her nu. Fjerde spark. Nicholas Jackson. Løber til bolden, sparker til højre, og den sidder godt. Lækker sparket af Jackson. Okay, let's go. Come on. Brian. Vi kaster til venstre, og Petrovic, han piller den igen. Han er så vanvittig. Og så er det Conor Gallagher, mine damer her, som det hele afhænger af. Og vi sparker den bare i midten, den her. Fuck it. Truman, han kaster sig til den forkerte side, og vi gør det da. Fuldstændig utroligt, det skulle herud mod Millwall. Jeg ved godt, det var et reserve spækket hold, vi kørte.
men stadigvæk. Også fordi de gjorde det på et strafspark til allersidst. Det er så utroligt. Men vi videre i Carabao-Cuppen, okay? Og det er super, super, super vigtigt. Og den der, Conor Gallagher, vi nyder den der lige igen. Let's go. Den sidder bare, hvor den skal. Lige med den. Så er vi altså nået til det, og det er faktisk en lidt speciel kamp, det her. Fordi med den her kamp betyder det, at vi officielt er catchet op til, hvor Chelsea faktisk er i virkeligheden. Vi skal spille mod Wolves. Godt nok den 23. december. I virkeligheden blev den jo så rykket til den 24. december for no fucking reason, hvilket var fuldstændig åndssvagt. Det er en anden snak. Men ja, det er den kamp, som vi lige tabte her den anden dag. Fucking 2-1. Ja, jeg er stadig utrolig skuffet. Jeg ved det. Men ja, vi møder dem så også sjovt nok ind i spillet her. Fordi vi som sagt følger, vi følger den samme, altså ligesom, ja, det følger det samme kampprogram, som der er i virkeligheden. Så det var meget sjovt. Og det vil jeg sige, som sagt, vi er catchet up. Hvilket er super lækkert. Stadig 4 point bag City. Goddammit, kunne de ikke tænke sig snart at smide point? Det er sikkert sådan, alle andre fans har det i virkeligheden også. Liverpool nok mest, og Arsenal for eksempel. Men ja, vi skal i hvert fald få sat en holdopstilling her. Og der er sgu ikke så meget at komme efter her. Vi er tilbage i stærkeste holdopstilling her. Med Robert Sanchez på kassen. Fofana, Silva inde i forsvaret. Eller hvad hedder det? Centerforsvaret. Rhys James og Chilwell på de to backs. Midtbanetrioen, Casedo, Enzo Fernandez, Marcos Llorente, og de tre forreste, det er Modric, Nkunku og Raheem Sterling. Og den her kamp, den spiller vi. Godt spil det her. Let's go. Nkunku! Og så står den 1-0. Jeg aner ikke, hvordan det var muligt, vi kunne stå så fri. Men vi tager det. 1-0 til os. Let's go. Vi er flotte til halvleg der. Der har vitterligt været en chance hele kampen. Og den scorer vi tæt på, så det var ikke helt skidt. Det er godt lavet Modric, det der. Bare ind i banen. Har ikke rigtig nogen med sig, men alligevel, hvordan kommer vi igennem der igen? Hvordan? Okay, jeg aner det ikke. Jeg prøvede legit at lave en finte. Han gad rigtig at gøre noget. Han løb bare lige ud i stedet for. Men det er stadigvæk rigtig godt lavet af Modric. Der er simpelthen bare har kommet ind og gjort en kæmpe forskel. Det er fuldstændig vanvittigt, han har været så god, siden han kom ind. Igen, der vi står over for Dawson, prøv at lave en finte, i stedet for så står vi bare lidt stille. Men afslutningen, den fejler til gengæld ingenting. Den sidder ligesom den skal. Godt spillet. Enzo, videre, Sterling. Afslutning, det er en god afslutning, men også godt taget. Hvad foregår der? Nå, han vil bare give et gult kort for en fordel. Åh, okay, I see. Men godt taget af, hvad hedder det, Jose Sarr. Jonsbak til os her, Sterling. Ude at tage det. Ligger faktisk godt til Nkunku, det er synd. Jeg tænker faktisk egentlig lige, vi burde lave nogle udskiftninger, nu vi er i gang. Hvad skal vi dog gøre? Skal vi have en Disasien her? Lad os prøve det. Maduike i stedet for, faktisk i stedet for Modric, vil jeg nok sige ja. Og Gallagher i stedet for Llorente. Gusto i stedet for Rhys James. Ja, det er nok faktisk lige præcis det, vi gør. Og det er godt vundet af Wolves, det der. Vi får den heldigvis igen, og smider den så også væk igen med det samme. Liminar her. God mulighed til Kalajdzic. Også en fin, fin redning af Robert Sanchez der. Og det er en god mulighed. Og det er synd. Godt vundet det der. Conor Gallagher til gengæld. Maduike. Kan vi skabe noget her? Fin, fin aflevering til Gallagher. Let's go. En mod en mod Jose Sarr. Og skyd den i kort hjørne, og vi gør det til 3-0. Og så er der lukket og slukket. Og det er igen fuldstændig fortjent det her. Ja tak. Godt vundet. Det var egentlig til Nkunku der, men Sterling får muligheden her til gengæld. Okay, Jose Sarr med en fin redning igen. Bjørn Sparkel her, vi prøver med et udadskruet Sterling. Finder ikke rigtig nogen. Maduike får den her, tager den ned. Lad os bare prøve venstreskøjten. Den har været så varm før, og den er varm igen. Oh my days, Maduike. Han er vores nye langskudsspecialist. Hvor det er vanvittigt, det er to gange i samme episode, at han laver et fuldstændig banging mål. Med den venstre skøjt der. Og vi får den der lige igen. Lidt heldigt, den falder ned til ham. Tager den bare stille og roligt ned. Og stille og roligt bare krøller den ind i det lange hjørne. Så nemt kan det gøres. Godt spil det her. Skal det være 5-0 her? Det vil næsten være for meget af det gode. Men fint nok. Enzo med en fin afslutning. Og så har vi ørnsparket igen. Vi scorede på det lige før. Egentlig ved den dumpede ned til Maduike. Det gør den måske igen her. Han får den der. Maduike! Oh my days. Det havde næsten været for meget af det gode, hvis han havde gjort det der også, men fint nok, vi tager en 4-0 her. Selv det føles næsten som for meget af det gode. Vi tager lidt FIFA-hævn. Ja tak. I forhold til virkeligheden, ja okay, lad os, ja, så vigtigt er det heller ikke. Men stadigvæk 4-0, og det er decideret fortjent. Wolves havde ikke nærmest ikke en afslutning. Jeg kan ikke engang huske nogen af deres afslutning. Jo, de havde faktisk en, der var okay farlig. Ellers så var der intet at komme efter. Og vi tager en 4-0 sejr her. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra, men sindssygt. Og som sagt,
fuldstændig fortjent. Og med det vil jeg også sige, at det bliver faktisk det for den her episode. Vi kan se det her 26. december igen. Vi er literally catched up til, hvor vi er. I virkeligheden, jeg optager det her den 26. december. Der skal Chelsea så godt nok ikke spillet. Vores kamp er blevet rykket selvfølgelig en dag til den 27. Men stadigvæk, og vi kan se det her, City har stadig smidt point. Det er fuldstændig utroligt. Det er ellers ved midtvejspunktet i sæsonen efter næste kamp, så de må da gerne snart lige tage at få fingeren ud, hvis vi skal nå noget i hvert fald. Men stadig, vi skal møde 19. Vi skal møde Crystal Palace ligger på 19. pladsen, så det lyder overkommeligt nok igen. Det bliver først næste episode, fordi det var det for den her episode, mine damer og herrer. Kæmpe fornøjelse. Som altid underholder jeg med The Kongen Premier League. Vi ses igen inden alt for længe til en ny episode. Hvis I kunne lide den her, så smid like på den, subscribe, hvis I gjorde det nu selvfølgelig. Og så ses vi bare i næste episode. Peace out.